Tillykke til os alle sammen. Mere end 69% af vores medlemmer har valgt at stemme, og jeg er fuldstændig bevidst om, at det er jeres fortjeneste som tillidsvalgte i Dansk Metal. Tusind tak for hjælpen til at få alle medlemmer aktiveret, så vi er sikre på, at vi hviler vores overenskomster på et solidt grundlag, et solidt demokratisk grundlag, som jo et af de få lande i verden, hvor man rent faktisk får lov til at stemme om sine egne løn- og arbejdsvilkår. Det er helt unikt. Alle de ting, vi fik forhandlet ind i overenskomsten denne her gang, altså bedsteforældre fri. Jeg skal ærligt indrømme, altså det har jeg smilet meget af, da jeg hørte det første gang for 15 år siden. Nu er det en realitet, fordi der er så mange, der har været på banen og sagt, at det her det vil være et rigtig godt tiltag for at kunne få familielivet til at hænge sammen. Men jo også ekstra til børnefamilierne, ekstra til pension og flere muligheder, når man gerne vil rejse på ferie i juli måned og kan tømme sin fritvalgskonto og få en hel månedsløn, endda godt og vel en hel månedsløn med, når man skal til Mallorca eller til Gardasøen. Så tusind tak for opbakningen, og tusind tak for den rigtig fantastiske arbejdsindsats, der er gjort rundt omkring. Og ikke mindst, tusind tak for de 88%, som valgte at sætte kryds ved ja. Det kommer jeg til at misbruge rigtig meget de næste 3 år, når jeg skal over i Dansk Industri og diskutere alle mulige andre forhold med Lars Sandahl. Så det er en rigtig god ting at have med i rygsækken. Tak for det.